Hej, mit navn er Jakob, og dette er den første video i en serie, hvor vi fra Nielsen Gunparts side vil give en kort introduktion til vores forskellige produkter. Formatet er en video på en 5 minutter cirka, hvor vi vil forsøge at give en fyldestgørende introduktion til, hvad for et produkt det er, vi kigger på, og hvad det kan bruges til, hvad fordelene ved det er. Her i det første afsnit vil jeg gerne give en introduktion til vores nye mundingsbremsemoduler. De er produceret til Nielsen Paradox 45 lyddæmper, som den, jeg holder i hånden her. De er også lavet til Sonic 45 lyddæmper, og de kan indsættes i enhver Sonic 45 lyddæmper. Og Paradox 45 lyddæmper selvfølgelig. Mundingsbremsemodulet er opbygget af tre primære dele. Der er en base, som er en form for modificeret kop eller baffel for vores lyddæmper. Så er der selve bremsemodulet, som er den her lidt forlænget cylinder med en masse huller i siden, fordi vi synes, det er uhensigtsmæssigt bare at sprøjte gas ud i 360 grader, så har vi lavet det her lille skjold, som man putter henover, og med det her skjold, så kan vi retningsbestemme krudtgassen, i stedet for bare at sprøjte den ud. Det vil sige, når nu vi har skruet hele delen sammen, vi har monteret den i en lyddæmper, så skruer man lyddæmperen på sin riffel, herefter kan man løsne i modulet og rotere skjoldet. Som man kan se her, er der en bred segment af skjoldet, og der er et smalt segment af skjoldet. Og det smalle segment af skjoldet peger opad, det brede peger nedad. Herved får vi lidt mere gas til at gå opad i stedet for nedad, og kan derved bremse lidt af mundingshoppet. Mundingsbremsemodulet er, som man kan se her, med stålstusser og identisk indmad egentlig, som man kender det fra Sony 45, Paradox 45 lyddæmpere, og det vil sige, at den kan selvfølgelig tåle skydebanen og en hel masse pryl. Den burde være mindst lige så varmebestandig, som vores dæmper er normalt. Ser man her på en Sony 45, så kan man indsætte det her modul relativt simpelt ved at skrue låget af. Modulet indsættes præferabelt her, direkte bag låget, og så monteres låget ovenpå igen. Man kan selvfølgelig rykke mundingsbremsemodulet længere tilbage i dæmperen, men det vil være lidt uhensigtsmæssigt i forhold til den aktuelle lyddæmpning, som kan opnås, fordi rykker man modulet længere tilbage, så er det klart, at man når egentlig ikke at udnytte den lagringskapacitet, der vil være i de moduler, der ligger foran mundingsbremsemodulet. Til gengæld så kan man godt, som jeg har gjort på den her Paradox 45, tage et modul ud af stakken, så totallængden ikke bliver helt så voldsom. Fra vores egne lydmålinger har det faktisk vist sig muligt at fjerne det her sidste femte modul og erstatte det med mundingsbremsemodulet, uden at have en nævneværdig tab af lyddæmpningen. Der vil selvfølgelig være noget påvirkning, men en af de mere overraskende ting er, at selvom lyddæmpningen den er omkring 1-1,5 dB dårligere, når man fjerner et modul og indsætter mundingsbremsemodulet, så er den lyd, man opfatter, langt, langt mildere, fordi mundingsbremsemodulet forrykker nogle af frekvenserne i støjen over til lysere frekvenser. Og det vil sige, selvom den aktuelle lydenergi, egentlig, altså dB-målingen, egentlig forbliver den samme, så opfattes det anderledes for øret, fordi det ikke er kraftige, lavfrekvente trykbølger, men det er i stedet for er højfrekvente, diffuse lyde. Mundingsbremsemodulet kan selvfølgelig indsættes i alle Sony 45 dæmper. Her har vi en fuld længde standard Sony 45. Man kunne lige så vel montere det i en frontmonteret Fritz 45. Det kunne være en kompakt 45. Det er som sådan egentlig underordnet. Man skruer botmodulet ud og indsætter det, hvor man vil. Specielt for relativt krudtsvage kaliber kan man faktisk korte rimelig ned på dæmperne og få en rigtig god effekt, samtidig med en rigtig kraftig rekyldæmpning med mundingsbremsemodulet. Der er hakker til haknøgler i modulet, så hvis man har skudt i månedsvis uden at stille på det eller skille på det,
så kan man selvfølgelig bruge haknøgler, standard haknøglerne til Sony 45, til at løsne det her modul, sådan det er muligt igen at adskille tingene. Adskiller man det regelmæssigt, bruger man det regelmæssigt, så vil det, som for modulerne, forblive sådan, at man selvfølgelig kan adskille dem løbende uden brug af værktøj, men som det nu gælder for de fleste mennesker, så kommer den til at sidde nogle måneder, og lige pludselig så sidder den fast. Morgningsbremsemodulet til Paradox 45, der er selvfølgelig også hakker til haknøgler, og derfor har man præcis samme mulighed her. Så et simpelt produkt, der kan eftermonteres på enhver Sonic 45 eller Paradox 45 og give en markant dæmpning i rekylen, og som selvfølgelig kan retningsbestemme rekylgassen også, så man kan reducere lidt på sit morgningshop. Tak fordi I så med, og vi skulle gerne have en ny video klar om en uges tid, hvor vi igen vil slå ned på et af vores produkter. Folk er selvfølgelig meget velkomne til at rette henvendelse, hvis der er bestemte produkter, de er særlig nysgerrige på, men i den sidste ende, så håber vi at nå fuld cirkel og derved dække alle vores produkter. Tak.